tiger kryber meget, meget langsomt. Og så springer de. Tiger vasker sig, ligesom katte gør. Men det allerbedste, når tiger er glade, så spinder de. Hej, unger. Du godeste. Sikke en flok tiger. Og jeg lærer dem, hvordan man er en rigtig tiger. Hvad har sådan en flok tiger lyst til at prøve? Dinosaurus. Nå ja, vi skal have en dinosaurusballon til Gustav. I kan alle sammen få en ballon. Goddag, fru Gazelle. Vi vil gerne have nogle balloner, tak. Så gerne. Jeg har mange forskellige slags. Må jeg bede om en elefantballon? Værsgo, Gurli. Må jeg bede om en kanguru? En løve, tak. En abe, tak. En papegøje, tak. Oh, ja, dem har jeg faktisk. Og aller vigtigst, en dinosaurusballon til Gustav. Åh, nej. Jeg har vist desværre ikke nogen dinosaurusballoner. Bare rolig, Gustav. Jeg har en idé. Kan vi få to af de lange balloner, tak? Se nu her, alle sammen. Hvad er det, far Gris gør med ballonerne? Sådan. Er der nogen, der kan gætte, hvad det er? Er det en kanguru? Nej. Det er en... Dinosaurus. Nemlig en dinosaurus. Far Gris har lavet en dinosaurusballon. Dinosaurus. Og nu til hoppeborgen. Jeg havde helt glemt, hvor hårdt det er at have fødselsdag. Far Gris, Gurli og Gustav pynter op i stuen. Hvor er det sjovt! Bedstemor Gris og bedstefar Gris kommer for at fejre mor Gris. Tillykke med fødselsdagen, mor Gris! Vil du ikke med indenfor? Jeg må ikke komme ind endnu. Far Gris, Gurli og Gustav laver hemmelige ting til min fødselsdag. Hvor herligt! Vi ses om lidt! Hej hej! Mor, kunne du tænke dig at komme indenfor nu? Ja, meget gerne. Luk øjnene. Du må ikke åbne dem endnu. 1, 2, 3. Nu må du kigge. Tillykke med fødselsdagen, mor Gris. Sikke en dejlig overraskelse. Pus nu lysene ud. Og ønsk et eller andet. Mor, her er din gave. Hvad tror du, det er? Jamen, det ved jeg ikke. Åbn den og se. Det er en rigtig flot kjole. Hvor er du bare flot, mor. Nu mangler du bare en anledning til at tage den på. Hvad er det? 2 billetter til teatret i aften. Tusind tak. Mor Gris elsker at komme i teateret. Og bedste mor Gris og jeg skal nok passe smågrisene. Sikke en dejlig fødselsdag. Jeg er da bare verdens heldigste mor. Du er i hvert fald den smukkeste. Gustav, jeg vil slet ikke sove. Skal vi ikke holde os vågne hele natten og se tandfæen? Jeg tror, at tandfæen kommer for sent. Det var længe før tandfæen kommer. Hvor bliver tandfæen dog af? Hvad er det for en lyd? Er det tandfæen? Gustav, kan du også høre noget? Gustav. Nå, det er bare Gustav. Han er så træt, at han er faldet i søvn. Gustav er ikke særlig god til at holde sig vågen. Men det er jeg.
Jeg vil holde mig vågen og se tandfen. Jeg falder ikke i søvn. Nu kommer tandfen. Men Gurli er faldet i søvn. Hej, Gurli Gris. Kunne du tænke dig en mønt i stedet for din tand? Sikke en pæn og ren tand. Tak, Gurli. Godnat. Gurli, Gustav, vågn op. Det er morgen. Hvad? Jeg sov slet ikke. Kom tandfeen i nat. Nej. Lad os prøve at se under din pude. Se, Gurli. Tandfeen har været her, og hun har lagt en mønt til dig. Hurra! Hvad gør den blå knap så? Aner det ikke. Lad os se. Jeg elsker den nye bil. Kan vi beholde den? Nej, vi kan ikke beholde den, Gurli. Vi har bare lånt den i dag. Åh, nej. Nu bliver det vist regnvejr. Ja, jeg må nok hellere få taget på. Nå, hvad er det nu for en knap, jeg skal trykke på? Ups, sikke noget. Aha, det må være den her. Den nye bil sprøjter vand på far. Fjollet, far. Det er da ikke taget. Den knap. Ups, det var ikke den. Den der. Far Gris har glemt, hvad det er for en knap, der lukker taget. Jeg tror ikke, den her bil kan lide mig. Lad os prøve den røde knap. Hurra! Men nu er det holdt op med at regne. Kan vi slå taget ned igen? Åh ja. Hvad for en knap er det nu? Den røde knap. Hurra! Bedstefar, hun har repareret bilen. Jeres bil er klar. Hurra! Tak, bedstefar hunden. Behold resten. Tusind tak, far Gris. Farvel. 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 Hej, hej. Det er rart at sidde i den gamle bil igen. Den nye bil var rigtig sjov, men jeg kan bedre lide vores gamle bil. Og jeg tror, at vores gamle bil kan lide os. Ikke også? Her er flasken. Det var flot, Gurli. Lad os se, hvad der står i brevet. Det er en besked fra en pirat. Mor, kan du læse piratens besked? Piraten har en ret dårlig håndskrift. Piraten har en glimrende håndskrift. Jeg kan altså ikke læse, hvad der står. Der står der helt tydeligt, følg pilene. Følg pilene? Gustav har fundet det næste spor. Pinde, der ligner pile. Se, vi skal den vej. Se, Gustav, en nøgle. Gurli har fundet det næste spor. En nøgle. Virkelig godt, Gurli. Nu skal du bare finde en skatkiste til nøglen. Men nu er der ikke flere spor. Måske skulle du kigge på kortet igen. Se, Gurli, der er to æbletræer på kortet. Her er der et æbletræ, og her er der også et. Så må skatten jo være lige her. Lad os prøve at se. Nej, det ser ikke ud til, at der er noget. Øjeblik, der er noget dernede. Wow, skatten! Hurra! Jeg har nøglen til skattekisten. Wow, helt utroligt. Guldmønter. De må være en formue værd. Det er faktisk endnu bedre. Det er ikke guldmønter.
Det er chokolademønter. Og der er en chokolademønt til hver. Hurra! Jeg kommer og besøger dig. Mæh. Jeg tager sygeplejerskekostymen på. Frida Får kommer for at besøge Gurli. Frida har taget sit sygeplejerskekostyme på. Herlef Hund og Karina Kanin er også med. Hej, Gurli. Hej, hej. Hvordan har du det? Jeg har det altså ikke så godt, Frida. Jeg er nødt til at ligge i sengen. Er der noget, vi kan gøre for dig? Gider du hente noget appelsinjuice? Okay. Det ser ud til, at Gurli nyder det hele. Tusind tak, Frida. Har du det bedre nu, Gurli? Ja, lidt måske. Herluf? Spørg lige mor, om jeg må få noget is. Og Karina, gider du ikke hente nogle blomster ude i haven? Dr. Bjørn kommer for at se, hvordan Gurli har det. Åh, godt. Sygeplejersken er her allerede. Hvordan har patienten det? Jeg er ikke sygeplejerske. Det er bare noget, vi leger. Og javel. Vil du gerne have mig til at se på patienten? Ja, tak. Nå da da. Ikke flere røde prikker. Du har det meget bedre. Er jeg ikke bare lidt syg? Hvad føler du selv? Jeg må nok hellere blive liggende lidt endnu. Jeg har lyst til at spille et eller andet med bolden ude i haven. Hvem vil være med? Mig. Også mig. Oh, der kan man se. Patienten er rask. Gurlis hækkekur virker vist ikke. Gustav, du gjorde det helt forkert. Jeg kender en bedre kur mod hække. Først skal du hoppe op og ned 3 gange på 1 ben. Så skal du vifte armene op og ned og stikke tungen ud. Og nu luk øjnene og drej rigtig hurtigt rundt 3 gange. Gurlis nye kur virker heller ikke. Gustav har stadig hække. Jeg har det. Man kan kurere hække ved at give den hækkende gris et chok. Gustav, jeg forskrækker dig lige. Men du må huske på, at det bare er en leg, og at det kan kurere din hække. Husk nu. Det er kun noget, vi lader som om. Gurli, du må ikke lege så voldsomt med Gustav. Han er ikke så stor. Undskyld, mor. Jeg prøvede bare at kurere hans hække. Gustav er holdt op med at hække. Her kommer far Gris med 2 store glas juice. Gustav, hvis du drikker for hurtigt, så får du bare hække igen. Jeg er meget større end Gustav. Jeg kan drikke juice lige så hurtigt, som jeg har lyst til. Sjovt. Det er faktisk ikke så nemt at køre uden støttehjul. Vil du have hjælp, Gurli? Ja, far. Meget gerne. Okay. Klar. Parat. Kør! Du må ikke slippe, far. Bare rolig. Jeg har dig. Ej, det går rigtig, rigtig godt, Gurli. Hvad først, far? Bare brug pedalerne. Gurli kører helt selv. Uden støttehjul. Far, du slap mig jo. Du har cyklet selv rigtig længe. Har jeg? Du er jo faktisk rigtig god til det. Er jeg?
cykel. Her lå Frida, Karina. Se, jeg behøver slet ikke min støttehjul mere. Se lige mig. Hvem kommer først ned til græskarret? Gurli, pas på mit græskar. Jeg kommer først. Gurli ser sig vist ikke ordentligt for. Wow! Ups. Åh nej. Gurli har mast far Grises græskar. Du må undskylde, jeg mast dit græskar, far. Pyt med græskarret. Det vigtigste er, at du ikke slår dig. For fremtiden må du altså se dig lidt bedre for. Det skal jeg nok prøve på, far. Godt. Nå, men nu da græskarret er mast, kan jeg bare bage en græskartærte. Jeg elsker græskartærte. Ja, og fars græskar er heldigvis så stort, at der bliver græskartærte nok til os alle sammen. Gurli elsker hemmeligheder. Mor, der er ingen, der ved, hvad jeg har i æsken. Åh, hvad er det, Gustav har? Jeg har også lavet en æske til Gustav, og han har lagt hemmelige ting derned. Og det er kun Gustav, der ved, hvad det er. Gurli vil gerne vide, hvad der er i Gustavs æske. Det er selvfølgelig Gustavs legetøjsdinosaurus. Nej! Gustav har ikke lagt sin dinosaurus ned i æsken. Det er alt for svært. Jeg gætter det aldrig. Gurli synes pludselig, at hemmeligheder er ret irriterende. Hvis du nu viser Gustav en ting fra din æske, så kan Gustav vise dig en ting fra sin. Okay, men så skal vi også gøre det samtidigt. Det var en god idé. Jeg tæller til tre, og så viser I, hvad I har i æskerne. Klar? Ja. 1, 2, 3. Gustav har en tromme. Og Gurli har en trompet. Åh, dejligt. Ja, det lyder virkelig godt. Har I flere hemmelige ting? Gustav har en lækker kage. Åh. Men Gurlis æske er tom. Jeg har ikke andet. Nå, men det har jeg. Værsgo, bare tag. Gustav, Gurli, mor Gris og far Gris kan rigtig godt lide kager. Jeg har ikke nogen hemmelig æske, men jeg ved godt, hvor jeg vil gemme min kage. Kan I gætte hvor? Vil du gemme den i køleskabet? Nej, det er et ganske særligt sted. Min mave. Lækkert. Jeg vil også gemme min småkage i min mave. Også jeg. Bare rolig, Gustav. Far skal nok få dragen ned. Hurra! Pas på, der er en stor mudderpøl. Gurli og Gustav elsker at hoppe i mudder. Må vi hoppe i mudder? Må vi? Nej, jeg vil ikke have pladret til. Gør plads, børn. Vær nu forsigtig, far Gris. Jeg ved, hvad jeg gør. Vær nu forsigtig. Du er der næsten, farmand. Far Gris, du er alt for tung til den gren. Sluder. Jeg ved lige præcis, hvor tung jeg er. Sådan. Hurra! Far Gris har reddet dragen. Nej. Nu bliver de alle sammen dækket af mudder. Det er bare mudder. Far Gris er heldigvis ikke kommet til skade. Og han har fået dragen fri. Mor, når vi nu alle sammen er helt beskidte, må vi så ikke godt hoppe i mudder? Jo, det må I vel. I kan alligevel ikke blive mere snavset. Og jeg tror, det er far Gris, der vasker i dag. Åh.
Gurli og Gustav synes, det er sjovt at hoppe i mudder. Mor, vi har jo noget jordbærkage. Jamen, hvis der er mere kage tilbage, så må I godt give det til ænderne. Alle er vilde med Mor Gris hjemmelavede jordbærkage. En veps. Jeg hader vepse. Væk! Sikket på styr, Mor Gris. Det er jo bare en lille veps. Gå væk, veps! Bare stå stille, Mor Gris. Så flyver den sin vej. Der kan du bare se. Man skal bare stå helt stille. Hey, forsvind! Væk! Oh, hjælp! Oh, væk! Få den væk! Oh. Jeg håber ikke, vepsen stikker far. Oh, god dog, det elendige veps! Oh. Nej, far Gris løber så hurtigt, at vepsen ikke kan fange ham. Oh. Oh. Skal vi ikke spise kagen, inden vepsen kommer tilbage? Åh nej, vi glemte at lave noget til ænderne. Jeg tror, jeg slap fra den. Du sagde godt nok, du ville tage dig en løbetur, far Gris. Men jeg troede ikke, du ville gøre det. Det var godt, jeg ikke tabte mit stykke jordbærkage. Stop, far. Vi har lovet ænderne et stykke kage. I er nogle heldige ænder. Kan I sige tak til far Gris? Jamen, velbekomme da. Vi skal til at hjemad. Kan I sige farvel til ænderne? Hej, hej, ænder. Vi ses en anden gang. Er du sikker, Gustav? Det er ret svært at spille harmonika. Gustav, harmonikon er næsten lige så svær at spille på, som på mine trommer. Så lad gå da. Måske er Gustav lidt for lille til at spille harmonika. Far, er der andre instrumenter nede i æsken? Kun det her horn. Må jeg prøve? Ja, men du skal puste alt, hvad du kan. Det lød ikke helt rigtigt. Det er umuligt. Jeg tror godt, jeg kan få den til at sige noget. Det der lyder heller ikke helt rigtigt. Ho, ho, ho. Måske kræver det bare en, der er lige så stor og stærk som mig. Det lyder nu heller ikke helt rigtigt. Gurli har ret. Det er helt umuligt at spille på det horn. Pyt med det, far Gris. Hold du dig til harmonikaen. Det lyder vidunderligt. Jeg er faktisk ikke så dårlig, når jeg selv skal sige det. Og så spiller jeg på violin. Og jeg vil slå på tromme. Mor Gris spiller violin. Far Gris spiller harmonika. Gurli slår på tromme. Men hvad skal Gustav så spille på? Gustav spiller på horn. Mor kunne ikke spille på hornet, og det kunne far heller ikke. Ja, og jeg kunne heller ikke. Men Gustav, han kan spille på det. Se, jeg er en sommerfugl. Ja, Gurli, du er en rigtig flot sommerfugl. Bedstefar, Gustav, hvad laver I? Vi er vrikkende orme. Jeg vil også være en vrikkende orm. Jeg er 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 en vrikkende orm. Her kommer jeg. Jeg elsker dig. Jeg er en vrikkende orm.
det var sjovt. Hvad for et dyr kunne I så tænke jer at være nu? Det ved jeg ikke. Se, bedstefar. Der er en lille frø. Hvorfor leger I ikke, at I er frøer? Frøer er hverken så pæne som sommerfugl, eller så vrikkende som orme. Men frøer leger faktisk noget, som I godt kan lide. Leger frøer med dukkehuse. Lille fjollehoved. Hvad er det bedste, du ved? At hoppe i mudder. Ja, frøer elsker at hoppe i mudder. Kom, Gustav. Vi skal lege frøer. Jeg er en lille frø. Frøen har fundet en dejlig mudderpøl, den kan lege i. Gurli og Gustav elsker at hoppe op og ned i mudder. Alle elsker at hoppe op og ned i mudder. Sommerfugle og orme kan være gode nok. Men jeg kan nu bedst lide frøer. Gurli synes, det er sjovt at være mor gris. Men Gustav keder sig en lille smule. Undskyld, far gris. Jeg er næsten færdig. Sådan, det var det. Kom så, far gris. Nu er det din tur til at arbejde. Farvel, mor gris og far gris. Farvel. Far gris er i gang med at grave have. Hej, Gurli. Hej, Gustav. Jeg er ikke Gurli. Jeg er mor gris, og det her er far gris. Far gris er kommet for at bestille noget. Det er virkelig pænt af dig, far gris. Men pas godt på. Det er et meget dybt hul. Jeg håber ikke, du graver i dit allerpæneste tøj, far gris. Jeg vil også lave et kæmpe grønt. Isvafler til alle. Isvafler. Gurli, Gustav, I er nødt til at tage det mudrede tøj af, før I spiser. Jeg er mor gris, og det der er far gris. Er du sikker? Ja. Men hvor er Gurli og Gustav? Det ved vi ikke. Åh, det var godt nok ærgerligt, for jeg står her med deres yndlingsis. Men hvis vi ikke kan finde dem, så... Her er vi! Gurli, Gustav! Nå, det er I! Ja, mor. Vi lod bare, som om vi var dig og far. Der snød I os virkelig! Det er badetid. Gurli vil beholde skoene på, mens hun er i bad. Gurli har taget nattøj på, men hun har stadig ikke taget de nye sko af. Gurli vil endda have de nye sko på i seng. Gurli, er du sikker på, at du ikke vil have skoene af? Jeg vil aldrig nogensinde tage mine nye sko af, mor. Ja, ja da. Godnat, Gurli og Gustav. Godnat, mor. Godnat, far. Godnat, mine smågrise. Det har regnet hele natten, så haven er meget våd. Mor Gris har gummistøvler på, og det har far Gris også. Selv Gustav har gummistøvler på. Gurli har sine nye røde sko på. Gustav vil lege i det våde græs. Tak, skæbne. Gurli elsker at lege det våde græs, men hun vil ikke svine sine nye sko til. Jeg kan altså ikke lege det våde græs, Gustav. Gustav elsker at hoppe i mudder. Gurli elsker også at hoppe i mudder, men hun vil ikke have mudder på sine nye sko. Far og mor elsker også at hoppe i mudder. Alle elsker at hoppe i mudder. Hvor skal Gurli hen?
Gurli tager gummistøvler på. Hvis man skal hoppe i mudder, er man nødt til at have gummistøvler på.